Just a Memory, 64 count, 2 walls. Den starter med, at vi skal have nogle toe struts. Først så starter vi med højre toe struts, og vi krydser over med venstre med en toe struts, og så har vi en side til og en back rock. Side til og back rock. Det samme kommer til venstre side her. Toe struts og krydser over med en toe struts, og en side til og back rock. Så det bliver 1, 2, 3, 4, 5 og 6, rock 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 7, 8. Det næste vi skal have, det er step, turn, step, holdt. Altså step, turn, step, holdt og klap. Og der kommer en mere. Step, turn, step, holdt og klap. Og vi tager det hele forfra. Bækken er på venstre efter 7, 8, toe, cross, side til side og back rock, toe, cross, side til side og back rock, step, turn, gå frem og klap, step, turn, gå frem og klap. Så skal vi til at have nogle trin frem på højre, venstre og højre. Vi har hælen i, og I kan tage armen op og knips. Og vi går tilbage på venstre, højre, venstre, sødt. Så det var altså frem på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så kommer der toe points her. Point ud, frem og ud og ind over 4 tællinger. Vi tager det hele fra begyndelsen. Toe struts efter 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 og 6, rock 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Så kommer der vejen på 5, 6, 7, 8. Og der kommer en vej med en kvart turn. Vejen til venstre, hvor vi drejer en kvart med hits. Her kommer der hip bumps. Højre, venstre, højre, venstre. Så vi tager den tur der med, hvor vi går frem. På højre, venstre, højre, og vi har hæl i og knips. Og tilbage, og vi har støt. Og point ud, 1, 2, 3, 4, og vi går vejen på 5, 6, 7, 8 igen. 1, 2, 3, 4, hip bump på 5, 6, 7, 8. Så kommer der igen en vej på 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7. Og vi vender en kvart igen med hits på 8. Og hip bumps på 1, 2, 3, 4. Og så skal vi til at hoppe frem på 5 og 6 og tilbage på 7 og 8. Samtidig med at vi klapper, altså vi højre venstre og klap. Og tilbage på højre venstre og klap. Så det er altså højre venstre, klap, tilbage på højre venstre og klap. Så begynder dansen forfra den her side. Vi tager det hele forfra igen. Efter 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det var Just a Memory. Og vi skal have musik på. 6, 7, 8, toe, rock, side til side og back, rock, toe, rock, side til side og back, rock, step, turn, gå frem og klap, step, turn, gå frem og klap, frem og til hæl. Og toe points, og vejen, og vejen med en kvart is, og hip bumps, vejen til højre, og en kvart med hip bumps. Og frem og klap tilbage og klap, og igen toe cross, og side til side og back rock, toe cross, side til side og back rock, step, turn, frem og klap, step, turn, gå frem og klap, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,